Hej alle sammen. Vi starter lige en vlog, lidt før jeg havde regnet med, at jeg ville starte. Men jeg havde tænkt, at jeg ville filme sådan en weekend i mit liv. Det er godt nok torsdag i dag, så den starter lige lidt før tid, fordi at der skal ske, jeg skal sådan hyggeligt her til aften. Så det tænkte jeg, at det kunne være meget hyggeligt. Som sagt, det er torsdag. Det eneste, der er sket i dag, det er, at jeg har været inde og forlade negle. Jeg har forlade sådan persilgul med glaze. Sådan lidt påske-vibes. Så har jeg lige spist mig en lille frokost. Jeg har lavet sådan en gyoza, jeg købte i Lidl. Og drukket en kombucha, det var mega lækkert. Og så har Nat lige skrevet, om vi skal drikke en kaffe. Hvilket jeg ikke lige havde regnet ind i mine planer, så nu skal jeg lige skynde mig. Men jeg har egentlig tid, så jeg sagde bare sådan, ja, perfekt, hvis du kan komme til Østerbro. Så nu kommer hun til Østerbro, hun er nemlig på Frederiksberg. Så hun er her om et kvarter, og så skal vi bare lige finde et eller andet sted og sætte os og drikke en kop kaffe. Så det er hyggeligt. Nu vil jeg lige få taget op. Jeg kom til at svine med det der gyoza. Det var vildt. Det var faktisk vildt. Nå, men vi skal drikke en hurtig kop kaffe, og så skal jeg nemlig mødes med mine to veninder, Julia og Emilie, to veninder fra studie. Senere sådan omkring kl. 17-agtigt, tror jeg det er. Så skal vi i IKEA, og det var også sådan lidt spontant. Det var bare Julie, der skrev i morges, om vi ikke snart skulle ind i IKEA. Shitboller. Date. Og så kunne vi alle sammen i dag. Så det var perfekt. Det sker ikke så tit, at vi alle sammen kan så spontant. Så det er planen, og så vil jeg ellers bare tage med resten af min weekend. Filmer vi? Jeg tror, vi filmer. Hi friends and family out there. Nu KH mødtes med mig, og jeg kigger meget over på mig selv. Vi sidder pt. På det, der hedder, det er ikke Bopa. Vi ville have sat os på Bopa. Ej, har du sødt. Men vi sidder på Pixie, hedder den det? Nå, tror jeg. Ja. Ja, her har jeg ikke været. Nå, jeg skal have en sort kaffe med mælk. Havde de det? Ja, det skal jeg også. Og det skal vi begge to have, hører jeg i min ear snail. Ear snail. Det var faktisk cute, Dan. Var det? Ligesom den, du ser jo cute, den er. Der sidder en lille buff. Nej, en lille nullop mand. Og så har vi fået en lille varme lampe, så det er dejligt. Det kan jeg lige meget godt. Forleden dag, da vi var der, der var jeg ved at fryse vorterne af. Ja. Så har vi fået vores... Ej, hvor er den der? Åh nej, min lille pelsdut er gået af. Nå, men vi har fået kaffe, og jeg vil bare lige sige, at den her, vi har fået til mælk, er syg. Nej, der var den. Nu ringer Peter. Nu får jeg snart stress. Hej. Lille mokka. Vores lille americano. En mokka, det kunne være lidt lækkert. Det er da en mokka. Den er god. Ja, den er det er sgu en god. Stabil 10'er ud af 10. Mm. God rød. Den er faktisk rigtig god. Den smager af davedrøm. Mm. Den kan vi anbefale her på Pixie. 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 Vi er lige gået hjem til min lejlighed. Nats mormor. Bare lige hurtigt, fordi det var koldt, og nu klokken var 20:06 eller sådan noget. Den er minde. Og nu skal vi ned og hente min veninde Julie. Hun er også på Østerbro, og så skal vi hente min anden veninde Emilie på Frederiksberg, og så skal Nat home. Ej, jeg glæder. Home. Fryser. Vi kører bare forbi dit fuck home. På luksus. Og så... Vil I med at bare have en kaffe? Og så skal jeg i IKEA. Julie og Emilie. Igen, forrige gang jeg var sammen med KH, skulle hun også i IKEA. Ja, og så kan det virke som om, at jeg er der. Hun bor i IKEA. Ja. Okay, så kører vi ned til Bopa-plads. Hvor vi lige har været. Ja. Jeg har fået pigerne med. Nu er de lige gået ind i den her. Uden mig. Nej. Nej. Okay, vi kommer frem til IKEA. Jo. Jeg er sådan, nej. Jeg er sådan, gå rundt, og så du aldrig kan komme med. Jeg tænkte, at jeg skulle tage en runde mere. Så. Nej. Hej, piger. Hej. Hej, gud, man tager træt ud. Ikke løb. Også mig. Nej, er der ikke? Der er også lige op ude foran. Er der ikke? Jeg ved ikke, du må være. Eller er det den anden? Okay, lad os tage de her. Vi skal lige tisse. Se vores mamme. Prøv at se, Emilie var i gang. Ja. Ingen gang sat os. Der vil have 18 styks. Julie, der tror jeg har puttet pomfritterne oven på min kartoffelmos. Nej, det skal jeg begge, men hun vidste ikke, man kunne vælge pomfritter i stedet for. Nej, så jeg har den nederen liv nu. Ja. Det har jeg også gjort. Ja. Nej, jeg har taget remoulade til din mor. Hold op. Det er et red flag. Jo, det er så mærkeligt. Jeg elsker remoulade. Jeg bliver drillet. I skal prøve at blogge med det her kamera, fordi I har prøvet mit gamle øje. Ja, det har været gået lidt i stedet. Ja, det her, det er så godt. Så er vi ved at gå rundt. Nej, alle kan ikke blive YouTuber. Den her har jeg kigget på de sidste par gange. Og jeg synes, den er sød, men den er meget lille, så jeg synes ikke, den er 149 kroner værd-agtig. Havde den kostet 79, havde jeg købt den. Er det rigtigt? Jo, den har. Havde den kostet 99? Tænk, hvis den står nede i... Tænk på den der. Jeg tænkte på den der, hvad hedder det? Jeg siger det helt sammen, den der, hvad hedder det? Hvad fanden den hedder?
Åh, det står simpelthen ikke ud, hvad den hedder. Ej, de er søde. Ja, de er mega seje. Vis dem til bloggen. Det er sådan noget baghavs noget. Det er meget cute, den her farve indeni. Ja. Du skal holde hånden. Yes! Okay, jeg har blege pølsepinde. Vi er kommet på McDonald's. Vi er kommet på McFlurry. Og har lige bestilt McDonald's med en McSki. Faktisk kun KH, der har bestilt noget. Ja, det ligner det kun af mig. Det er bare underligt. Jeg er den eneste, der har fået det bragt. Den er ret god kvali. Ja. Jeg har bestilt en sundae med dobbelt chokoladesauce. Er det din, der kommer? Tror man kan få den med McSura. Det ved jeg ikke, men vi har ikke bestilt meget. Og dig. Og dig. Vi har kommet, men vi har lavet en for meget. Det er for meget. Ej, hvor ærgerligt. Ja, vi skal have en ekstra chokolade fra ja. Den, ikke? Så kommer jeg med en. Tak. Og så kommer vi med en. Er det rigtigt? Så er der ikke ekstra chokolade i den her? Jeg vidste. Hvem vidste det der så? Kender rigtig sin is. Jeg vidste, jeg kunne være sent. Jeg var sådan her. Jeg har også et ekstra chokolade. Where's it at? Så vi får en ekstra is. Mad, så. Tom restaurant, og så sætter han sig lige ved siden af os. Jeg tænkte der, også, det var så nøjeren. Og du sad og snakkede hygiejne. Hygiejne, så var jeg sådan, kæft. Det blev ikke mærke til, at jeg blev lidt stille. Jo, men jeg tænkte også over, at han så fucking uhygiejnisk ud. Så jamen, jeg tænkte sådan, lad være med at sætte jeg tænkte, listen up. Hvis du ikke har lyst til at sidde på Mac'en alene en torsdag aften klokken 9:30, så skal du få dig en bedre. Men han kunne lige så godt have sat sig på vores bord. Vil du lige vise min tallerken, og så skal man lige rate, om den er grim eller dårlig. M har købt grim eller dårlig. Den her IKEA, den er så cute. Okay, banger. Julia tæller. Skal køre min bil nu for the first time ever. Nu tæller vi til tre. Så kører den bare fra her. Ja. Hvorfor kører den fra? Det er fordi, det går nedad. Oh. Vi skal lige have lidt. Nå, har du ikke automatisk hold på, når man skal starte? Har du det? Ja. Har du ikke? Må jeg komme tilbage hurtigt? Jo, med kort. Det er derfor, jeg er god til kortningspunkt. Skal vi så om gangen? Skal jeg bakke den? Nej, men der er noget, der ikke giver mig. Skal bare give speed og gas? Jeg skal holde på bremsen, for ellers ruller vi frem. Du kan bruge den her. Bruger du ikke den? Nej, det gør jeg ikke. Men hvis man ikke kan finde ud af det, så kan jeg og så give den lidt gas. Tryk speederen ned. Sådan. Fuck, hvor er det underligt. Mig, der har meget tryg ved, at du skal købe. Mig, der har kørt bil hver dag i 6 år. Okay. Ja, jeg er flex, for det okay. Er det ikke et fint nok koblingspunkt eller hvad? Ja, det er meget rart. Hvor kører vi hen? Til... Ej, det er vi i skole i morgen. Ah. Sin by. Nu. Aarhus. Vi kører til Aarhus. Fuck it. Vi kører. Godmorgen alle sammen. Det er blevet fredag, og jeg fik ikke lige afsyret i går. It's a new day. Nu er det rigtig weekend. Og jeg har lige lavet mig lidt breakfast. Det er bare græsk yoghurt, og så med nogle frosne bær. Jeg bare lige hurtigt har puttet i... jeg har en hvid hånd. Bare lige hurtigt har puttet i en gryde, så de ikke er så hårde. Mega mumme. Nogle gange putter jeg også lidt honning på. Det er faktisk også sindssygt lækkert. Jeg har bare lige glemt. Anywho, jeg stod op for lidt tid siden og har taget mig en bad og lagt makeup. Lige svaret på et par mails. Så klokken den er 10:10. Peter skulle gerne være hjemme lige om lidt. Han er ved at spille squash med sin far. Og så skal vi op til Hillerød, fordi der har jeg booket en tid til, min bil skal til service. Og grunden til, at jeg valgte den hele Hillerød, det er fordi, at bilen skal være der i 4 timer eller sådan noget. Jeg gider ikke til at låne en lejebil for at køre hjem for dyt. Så ja, Hillerød har jeg valgt, fordi at der hvor værkstedet er, det er mega tæt på sådan en gågade. Så tænkte jeg, så kunne vi gå derover og kigge lidt. Nu vil jeg bare lige spise det her op, og så håber jeg, at Peter er her lige om lidt, og så skal vi at sige. For hvis jeg er der kl. 11. Ej, det er vildt det her. Role Model, min absolut yndlingssanger, han er lige kommet ud med en ny sang i dag. Oh Gemini, og den handler om ham og Emma Chamberlains breakup. Ej, nu kommer. Nu kommer Peter. Hallo. Hej. Vi har fået afleveret bilen i hos Quick Point i Hillerød, og nu går vi bare lidt rundt. Vi har lige været i et par butikker, og nu er vi på vej op til Slots-arkaderne. Jeg har lige været der før. Og så Peter, fuck op, så går vi her, lige inden jeg tænder kameraet, jeg er freaking tøj og inde i. Det kom sådan her. Så siger Peter, Kim Kardashian er død, han går og kigger på sin bil. Og jeg stopper helt op, det er som om, at mit hjerte bare sådan falder til jorden. Ikke at jeg går sådan, ej, det er fucked up at sige. Det var en joke, heldigvis. Jeg var sådan, jeg fik tøj og inde med det samme. Sige undskyld. Jeg er helt chokeret. Hej. Vi går rundt i Slots-arkaderne.
Jeg vil bare lige sige, det er min første gang her i Hillerød, og det er faktisk godt. Jeg har lige sagt til Peter, at jeg synes, det er bedre end Hørsholm Midtpunkt med udvalget af butikker. Det er bedre udvalg. Jeg har købt en teamsæt, because I was running out den her best. Så har jeg købt et vildt godt haul her. Tamponer. For jeg skal til at have mænd. Nå. Og fryseposer. Og Peter har købt en voks. Hvilket jeg ikke forstår. Jeg kan bedst lige have dem uden voks. Men jeg prøver lige at sætte mit hår. Okay. Lad os lige se, hvordan det fungerer. Og så denne her ansigtsmaske. Fordi han godt kan lide sådan en, der gør ondt. Lige det. Lidt pain. Og nu holder vi lige en lille pause. Og så skal vi ind i Flying Tiger og Søstrene Grene. Mm-hmm. Det er blevet mange timer senere. Vi fik hentet bilen igen fra værkstedet. Og så kørte vi hjem. Og så har jeg haft mændssmerter. De sygeste mændssmerter. Lige siden næsten. Men det er blevet bedre nu. Klokken er 7:30, og jeg har lige fået gjort mig lidt klar. Og det er en af de dage, hvor jeg føler mig ugly. Ugly, ugly, ugly. Men jeg skal ud og spise på Hooked sammen med de piger, jeg var i praktik med. Og så ved jeg faktisk ikke, hvad vi skal efter det. Jeg tænker ikke, det bliver sådan late for mit vedkommende. Jeg har taget denne her på, og jeg føler, man kan se, hvis man sveder bare en tår. Det er det her. Det er det her mood. Men jeg vil bare lige give en update, og så tænker jeg bare lige at vlogge fra mobilen, hvis det bliver vlogget. Jeg tænker bare lige at filme en lille smule. Vi skal i hvert fald bare lige hen og spise. Jeg skal være der om lige om lidt. Så Peter kører mig, og jeg tager måske jer en lille smule med. Jeg tager denne her. Jeg begynder at bruge denne her Hugo Boss parfume, som jeg fik af min mor, fordi hun ikke brugte den, og jeg synes, den dufter så godt. Den sorte. Og så har jeg bare den her trøje på. Med, den skal bare lige gå lidt ned her. Dut, og så kan man lidt se mine BH-strupper der, så det ser også vildt cute ud. Og så bare et par sorte bukser. Og så tager jeg nok en læderjakke på. Så that's the outfit. Hej. Det er blevet dagen efter. Jeg ser lige sådan her ud. Jeg har lige fjernet min makeup, fordi at den endte mig faktisk søvn med. Og vi kører afsted, Peter og jeg. Peter han skulle køre mig hen til Hooked. Og vi seriøst 8 minutter derfra, og jeg var bare sådan, jeg snakkede ikke hele vejen. Jeg havde så ondt i min mave. Altså jeg havde virkelig, jeg kan huske, når jeg sidst havde så slemme mændssmerter, som jeg havde næsten hele dagen i går. Så jeg siger til ham, ven om, jeg kan ikke. Kan ikke. Jeg er nødt til at aflyse mine planer. Jeg havde glædet mig så meget til at se praktikpigerne. Det er virkelig lang tid siden, jeg ikke set dem siden praktik. Men kommer bare hjem og får præcis det her på, jeg er på lige nu. Nattøj. Og så lå jeg inde på soveværelset hele aften og så X-Factor, fordi Peter havde nogle venner over, han havde arrangeret pokeraften og sådan noget. Så det var også lidt ærgerligt, at jeg skulle være hjemme, men sådan er det. Så jeg lå der inde i sengen hele aftenen med en varmepude på maven. En bamse, ægte en bamse under den ene arm, og min Stanley kop under den anden. Sådan her lå jeg bare. Og så faldt jeg i søvn med makeup og det hele på. Nu er det en ny dag. Klokken er lidt over 9. Jeg har lige kørt Peter på arbejde. Og så står jeg og er ved at skrælle gulerødder. Lige her. Nu lægger min tripod lige midt i det hele. Alle dem her tager lige igennem. Jeg tror måske, jeg ved ikke om det er nok. Det må jeg have nået. Men det er simpelthen fordi, at min yngste niece Merle, hun skal døbes i morgen. Og der er selve maden, det bliver sådan noget tapas og sådan lidt pølser og snacks og ost og sådan noget. Og det eneste, jeg er blevet sat til, det er det her. Så det er jo nemt. Så det vil jeg bare lige gøre. Og så catcher vi lige op senere. Jeg er blevet færdig det lidt tid siden med at chop alt det her. Det bliver lige der, indtil jeg skal afsted. Og så har jeg lige bestilt en lille buket. Buket blomster til Franne, fordi hun har ligget syg siden onsdag, dag til lørdag. Hun er mega, mega syg, og Franne er aldrig syg. Og så også fordi, der er sådan godt vejr udenfor, så jeg har bestilt den her. Jeg har bestilt den her buket fyldt med solsikker. Den kan man kun blive glad af. Jeg ved, hun bliver glad af sådan farver. Og så også fordi, jeg seriøst kan mærke, at jeg har savnet hende den her uge. Vi har kun, altså det er kun lørdag, så det er kun 6 dage siden, vi har set hinanden. Vi plejer bare at være mere sammen, men jeg har ikke set hende siden mandag. Så jeg har savnet fra hende. Og nu skal vi lige vise jer noget cute, jeg lavede sidste lørdag. Sidste lørdag. Og nu skal jeg ikke lige tage, at det her det er ved at dø. Det er fordi, den er hoppet op fra vandet. Men nu får den vand igen, og det er sket én gang. Og så går der seriøst en halv time, en time. Dut, så er de fremme. Smukke. Men jeg plukkede. Ja, vi plukkede sådan to smukke grene, og så købte jeg bare de her påskeæg i Coop, 3,65 til 30 kroner for en hel pakke. Og der var mange flere end det her, jeg synes de er så cute. Bare lige sådan en cute lille dekoration. I like. Jeg har lige fået taget mig et hurtigt bad og fået lagt
noget makeup. Og så vil jeg bare lige skynde mig at få noget tøj på, og så skal jeg afsted. Jeg skal nemlig til Køge og hjælpe med at gøre klar til barnedåb i morgen, fordi i morgen der skal Merle, min yngste niece, døbes. Så jeg har lovet at komme og hjælpe med at gøre lidt ready, og hele min familie kommer, så det bliver mega dejligt at se dem. Og inden da, så skal jeg hurtigt til Lyngby, fordi at jeg har ikke fået købt gavepapir og kort og ballon endnu. Jeg kan have sådan en cute hjerteballon med et M på og sådan noget. Så jeg skal lige forbi Partyland i Lyngby, og så direkte videre til Køge. Så tøj på, stopper lige mit håndklæde, og så også sige. Klokken 12, jeg er endelig ready. Jeg købte den her tidligere, og det er jeg så glad for nu. Så nu skal jeg... Nå, der kommer en dreng gående med et påskæg og en buket blomster. Cute. Jeg har fået til at drikke den, lige siden jeg købte den. Men nu skal jeg skynde mig til Lyngby. Det her er jo fuldstændig sindssygt. Det er havl. Det tør jeg ikke gå ud i. Jeg tør ikke gå ud. Nu stopper det lidt, eller hvad? Fuck det! Jeg er kommet op på danseskolen, og vi har bare lige sat op i lidt tid. Nu skal I se. Alt det her er kommet op. Og de her bruger. Har du fået en kiks? Ja, jeg kan tænke, at hvor gammel det? Nå, jeg troede ikke, der var en snor i. Ej, den flyver underligt. Ej, der kommer nu. Nogle af ballongerne er for tunge til helium. Ej. Og det er lidt træt, at de fleste af dem er faktisk... Okay, nu laver jeg lige lidt stemning. Okay, klokken den er 2, og vi har bare pyntet op ind til nu. Og så skal der bare pyntes mere op og forberedes en lille smule mad og sådan noget. Ellers så tror jeg ikke, der skal ske sådan vildt meget mere. Så det er bare lige en lille update her fra Barnedåbs Prep. En lille mus, der skal døbes. Er det mig, jeg går? Det er mig. Det er mig, mig, mig. Nu skal jeg puste ballon op på den her maskine. Nu skal I se. This one. What you gonna wanna do? Holy shit, den er hurtig. Fuck, det går stærkt. Det var da godt nok genialt. Genialt. Okay, de skal være sådan lidt små. Det går nok smart med sådan en maskine. Det er det. Det er godt spændende. Hvad skal de der egentlig? Ja, ja. De skal bruges. Klokken den er blevet 5:30, og vi er blevet færdige med at sætte op. Det tog lidt længere tid, end jeg egentlig havde regnet med. Jeg troede bare, det skulle være der et par timer. Men nu vil jeg køre direkte op til Peters arbejde og hente ham. Skynd os hjem lige, han skal nok have et bad. Vi skal lige have noget varmere tøj på. Og så skal vi direkte videre, fordi vi skal mødes med nogle af vores venner. Og så skal vi følge sammen i parken, fordi vi skal i parken i aften og se Danmarks Vejs. Det er min første landskamp ever, og jeg glæder mig så meget. Jeg har haft en drøm om at se en landskamp, selvom det bare sådan, tror jeg, en træningskamp. Jeg føler bare stadig der gode vibes, fordi Danmark er blevet så fodbold, synes jeg. Så det er dejligt. Så nu vil jeg op og hente Peter. Glæder mig altid meget, meget, meget til hente Peter. Så er vi kommet hjem. Peter han er lige ind og tage et hurtigt bad. Og jeg vil bare lige vise jer den ballon, som jeg købte tidligere. Jeg endte med denne her. Jeg havde tænkt, det skulle være som et hvidt hjerte med et M på. Men så jeg den her og synes, at den var så cute. Og det vi giver i gave, det er... Vi giver sådan det her puslespil fra Kongens Sløjd. Og så giver vi det her bestiksæt, hvor der er indgraveret Merle og Laura. Og så hendes fødselsdato. Og så giver vi denne her gynge, som hun også ønskede sig. Så det skal jeg bare lige pakke ind efter kampen. Nu har jeg bare lige ristet lidt rugbrød. Vi tager lige hurtigt en rugbrød, og så har jeg sat en løbesteg herind. Så rugbrød med varm løbesteg. Hurtig frokost, og så skal vi gå om 20 minutter. Kampen starter kl. 8. Vi er kommet frem til parken, og nu står vi i kø. Ja, jeg vil bare ikke have kameraet med. Vi skal ikke sidde i luksus, vi skal sidde på øvre se. Men ved hvad, det er gået endnu. Her vores lille hånd. Og vi har købt dem her. Billigt. 100 kroner. Ja, det tror jeg. Og vi har givet 100. Den her sang synes jeg er god. Det er en banger. Hvis I kender den, så synes jeg, at I skal vende at tjekke den ud. De er gået glip af alt det sjove, men de kommer tilbage.
tilbage med det her. Prøv at høre, vi sang med nede i køen. Det er godt. Og så har jeg fået en halv sommersby. Ja. Godmorgen alle sammen. Det er blevet søndag. Og jeg fik filmet en lille smule fra pakken god, som nok er det sidste, jeg har set. Og så var vi hjemme omkring klokken 10:30-11-agtig. Og så pakkede jeg bare lige de her gaver ind, jeg har givet op på at pakke. Altså, jeg gider ikke engang prøve at pakke den der gynge ind, så den må vi bare lige sige, at hun får. Og så skal jeg bare lige have sat ballongen fast på brættet. Klokken den er 9:30, og vi skal afsted. Nej, ikke 9:30. Klokken er ikke 9:30, vel? Oh, thank god. Fordi selve barnedåben i kirken starter klokken 10 i Køge. Så hvis vi kører her 9:15, så vil jeg have det lidt før. Så jeg får den her bundet fast, og så tænker jeg ikke, at jeg kommer til at vlogge sådan rigtigt. Det kan være, at jeg filmer lidt klip, men til barnedåben, fordi det er ikke lige, you know, passende. Så jeg vil bare lave en lille update. Så ser det sådan her ud. Fint. Jeg har det her på. Jeg har taget faktisk næsten det samme på, som jeg havde til Millies barnedåb. Der havde jeg samme top og samme blazer, og så har jeg bare lige taget nogle andre bukser på. Så nu har jeg taget mørkebrune bukser på, og så tænker jeg at tage mine sådan mørke støvler på under. Vi snakkes, når vi er hjemme på Bandu. Hej med jer. Det er blevet lørdag weekend efter, og jeg skal til at redigere den her video nu. Jeg ved, at jeg ikke har fået den afsluttet, så jeg vil lige lave en hurtig afslutning. Jeg er lidt syg for tiden, som I måske kan høre. Jeg glæder mig vildt meget til at redigere den, for jeg kan simpelthen ikke huske, at jeg har fået filmet. Jeg tror, det har været en lidt overlover weekend, men jeg håber, det har været hyggeligt nok. Så ja, hvis I ser den med hertil, jeg føler fuldstændig, at jeg har glemt YouTube, så jeg er totalt inde i sådan podcast-mode lige nu, så jeg skal lige lære at huske begge dele. Så hvis jeg ser den med hertil, så gå ned og skriv god weekend. Og så, nej, god påske. Det er jo påske, når den her kommer op. Og så håber jeg, at I har det mere godt, og ses vi bare i min næste video.